Hej kat. Hvad er det? Fang de dejlige earbuds. Fang dem. De skal fanges. Jeg håber fandme ikke, du får kløerne i dem, fordi så er de færdige jo. Og det er desværre, det er de eneste earbuds, jeg har til min iPod. Som de er lidt crappy. Det er katten. Nej! Nej! Hvad fanden er det, du laver, mand? Jeg håber fandme ikke, de er gået i stykker. Din småkat! Ej, det gør ikke noget. Det er bare ikke de gode stykker. Min bølle. Ej, bølle, mis. Herre. Nu er en lille sød en. Du må bare ikke, du river mig lige om lidt. Nå, det er din earbuds. Ja, du kan bare ikke bruge dem til noget, vel? Så er sådan lige en ørepunket. En ørepunket. Herre. Nå, det var ikke sjovt. Skal jeg prøve at lyse dig? Nej, det skal vi ikke.